Men vi kan starte med at byde velkommen. Ja. Hej. Hej. Velkommen her til vores lille portalcirkel. Vi har begge to mærket et kald på at lave noget her i 10-10-portalen. Sammen med Calendula. Morgenfruen. Morgenfruen, ja. Ja. Som vi har fyldt i koppen. Drikker som ren calendula-te og har pyntet op med i tørret form og i frisk form og på vores 6-takkede stjernebord. Foran. Ja. Vi har følt os kaldet her i Moderne Ordkraft til at lave noget i dag. Og som det er med os, så viste det sig faktisk først i dag, hvad det var, der skulle igennem. Ja. Men det er en invitation til dig til at gå med på rejsen igennem 10-10-portalen sammen med os. Og vi vil gøre det sådan som vi vil gøre det, også når vi sidder sammen, også når man er i cirkler med os i Moderne Ordkraft. Men det her er mere tænkt som en gave til dig, der måske ikke lige har mulighed til at komme og være med sammen med Martha og jeg. Og jeg kan sige, at jeg hedder Malene, hvis du ikke har mødt mig før. Så det er det, vi vil gå ind i. Og egentlig bare lige lande her sammen først. Så invitationen til dig er at trække vejret dybt og overveje, om det er lige nu, du har overskud til at gå med i den her cirkel, og ellers bare lige gem videoen til senere. Men det er en invitation til at gå ind i det arbejde, der er. Og som sagt, så har vi ikke faktisk mærket det før i dag, så vi glæder os også til at se, hvad der folder sig ud. Ja. Og hvis du har lyst til at få morgenfruen lidt mere ind under huden, så er det også nu, I lige kan gå ud og lave en pause videoen og gå ud og lave en kande te og tage hende ind i kroppen inden rejsen. Det kan også være, at du bare vil gøre det klar til efter vi lige har landet den. Gør hvad der kalder i dit hjerte. Og når du så lige er landet med, hvad der skal lande sammen med dig, så vil vi gerne invitere til, at du sætter dig til rette, sådan som det lige passer for dig. Og om lidt, så vil vi forbinde os. Og hvis du har lyst til at være med i den forbindelse, så bare lige hjemme hos dig selv sige ja, eller sæt intentionen inde i dig om at komme med i energien her. Træk vejret dybt ind. Og pust ud. Og en gang mere. Træk vejret dybt ind. Og pust ud. Hvad end travlhed du er landet med, inden du lige landede sammen med den her video, så er det nu tid til, at du giver slip på det. Og åbner op for det taknemmelige rum, der er, når vi sammen går igennem de portaler
der er naturligt i verden. Og i dag, på 10.10, dagen den 10. oktober, er der en portal, der åbner sig for os. Med taknemmelighed og ydmyghed træder vi frem imod det energiarbejde, der måtte være i det i dag. Vi beder om, at alle dem, der vil hjælpe os på vej, de træder med ind i vores cirkel. Det kan være engle, guider, gamle mestre, ærkeengle, lysvæsener, elementaler, drager eller enhjørninger. Alle, der vil hjælpe os med at åbne den her portal i dag og træde igennem, trækker vi ind. Og især Calendula Spirit, som åbner rummet for os i dag. Lad dig selv slå dybe rødder ned i jorden. Mærk, hvordan energien rejser ned igennem din jordstjerne og dybt ind i jordens kerne. Og laver en dyb forankring i det her nu, på den her jord. Tag 3 dybe indåndinger sammen med moder jord. Mærk, hvordan lyset i din krop spreder sig. Lad lyset brede sig omkring dig. Først 1 meter ud. 3 meter ud. 5 meter ud omkring dig. Mærk, hvordan du er lys. Og træk nu trådet derhen, hvor du kan mærke, at dit lys skal sprede sig hen. Lige nu. Om et øjeblik vil jeg trække forskellige tråde ned, og den kan du bare tage imod og
Og lad den blive en del af det lys, der er omkring dig lige nu. Vi beder om, at både gyldne flammer og de sølv skinnende flammer, de helt lilla flammer af helende lys, breder sig ned til os hver især. Horatokoya tekiatokoya shatakiandoyo tokoye shatakiatokoya harayatakia. Tillad lyset at sprede sig fra din krone. Horataya tiatakiatakiandoyo shotokoya satakia. Og helt ind i din krop. Horatokoya satikia tokoya. Når du er klar, så kan du lige så stille åbne dine øjne og være med i den her 10-10 portal cirkel, vi sammen har skabt. Hatakiatokoya shatakiandoyo. Hvis du har mærket noget komme igennem her på vores lille åbningsmeditation, så skriv det ned. Det er ikke altid, man lige forstår det, når man får det ind. Så kan det være, det giver mening på et andet tidspunkt, når det hele lige er landet. 10-10-portalen har sådan udfoldet sig her i løbet af dagen for mig og for os. Vi har sådan siddet lidt og forberedt os inden og mærket lidt ind i det hele. Og som sagt, så har vi for os mærket, at den her dejlige plante var en vigtig del af portalen i dag. Uden sådan helt at vide, hvad den skulle, så har vi drukket den her dejlige te og sådan aktivt lige inviteret morgenfruen ind. Og så blev det egentlig ret tydeligt, hvad det var, den gerne ville hjælpe os med igennem den her portal. Alle portaler er jo en mulighed for healing eller transformation eller at slippe noget. Og den healing, som vi sådan kan mærke, der ligger, eller jeg har kunnet mærke i hvert fald, ligger i den her 10-10-portal sammen med calendulaen, som er med til at støtte os med at komme godt igennem, ligger meget
i hjertet og ind i, for mig viste det som sådan en portal, hvor morgenfruen sådan ligesom åbnede mit hjerte, så mit hjerte blev til en portal, hvor det allerreneste lys, essens fra min sjæl ligesom kunne skinne igennem. Hvilket var sådan en meget smuk billede på sådan essensen af den healing, hun bringer, og den portal, som der er mulighed for, at vi kan gå igennem. Når vi har mærket lidt dybere ind, har det også handlet meget om, eller det har handlet om, at der også nogle gange ligger nogle blokeringer for, at vores sjæl sådan kan komme helt igennem, og hjertet kan være helt fyldt op af sjælens energi og skinne ud i verden. Og det har vi mærket. Jeg har mærket det som den her lidt nedtrykthed og kederlighed, man nogle gange kan gå med, sådan uden at vide hvorfor. Så for mig er det også vigtigt, når jeg går igennem den her 10-10-portal, at jeg ligesom tager en bevidsthed med mig fra læringen og healingen op til, om at når den her opstår, så er det sådan et symptom eller et tegn på, hov, lige nu er jeg i gang med noget, hvor min sjælsessens og min sande kald her på jorden, at jeg er på vej væk fra det, fordi så bliver mit hjerte ked af det og nedtrykt. Og den healing, som er noget af det bedste, man kan gøre, når man oplever de her ting. Det kan også være, at der er nogen af jer, der har oplevet det her op til, eller i løbet af i dag gået med de her følelser, eller at de kommer her efter 10-10-portalen, at der ligesom er noget, man er nødt til at forholde sig til, som tager en væk fra sjælsessensen, vores hver især, vores sjæls kald. Og det er ret fint, fordi den healing, der ligesom ligger, er at forbinde sig i naturen, og vi har trukket sådan et kort, Calendula-kort, jeg har taget det frem, og der er faktisk sådan et barn, der helt nøgen står ude midt i naturen og forbinder sig med jorden. Så sådan det der også med at huske at få fødderne ud på græsset, og selvom det er ved at være lidt koldt, og få forbundet sig med naturen og jorden. Fordi så bliver vi automatisk forbundet med os selv og vores sjæl. Og så bliver det tydeligt at se, hvad det er for nogle ting, vi kommer til at gøre af gamle mønstre, som gør, at vi sådan fjerner os fra sjælsessensen og det vi er her for at gøre. Ja, har noget at tilføje? Jeg tror, en af de ting, som vi også har snakket om, det er det der med, at det er netop den her portal, den går ind på det 10. kammer i hjertet. Ja. Og det der med, at det er en af de portaler, som kan gøre, som er en af de sidste i de nedre chakra. Mm. Eller den sidste. Det er den sidste. Ja. Det er aller sidste chakra-kammer i de nedre chakra. Ja. Og på den måde jo også det sidste, altså noget af det, der gør, at vi kan komme op i de højere chakra. Så det er netop i det der skifte mellem måske det tillærte kald frem mod sjælens kald. Ja, lige præcis. Og det kender jeg da i hvert fald også godt selv. Der kan godt være en nedtrykthed og sådan noget forbundet med det, fordi man har troet, man skulle noget, når der så viser sig noget andet. Men det kald jo bare er så stærkt. Men det er jo den der, så det er den healing og den balance, vi er inde og lege med i dag. Ja. Føler jeg. Ja.
Så måske kan du mærke noget, du er klar til at slippe for at komme igennem den her portal. Så der er plads til din sjælsessens i dit liv. Det kan også være, at du kan mærke, at der er noget, der skal heales. Eller er det bare en bevidsthed, du har brug for at bringe med igennem. Alle de her portaler, de kan opleves så forskellige i os alle sammen. Nogle kan være meget emotionelle, nogle kan de være meget fysiske. Man får ondt i hjertet faktisk sådan helt. Det har jeg faktisk haft sådan, lige siden vi begyndte at drikke hende her i eftermiddags. Fordi jeg kan mærke, at det arbejder. Og det kan vi opleve meget forskelligt. Der er også nogen, der kan mærke, at der bliver ro i tankerne, eller at man bedre kan være til stede. Eller det er meget forskelligt, og der er ikke nogen vej, der er rigtig eller forkert. Og det er måske også en af essenserne af at balancere det her 10. kammer. Det er, at man ligesom sådan anerkender den man er, og det man kommer med, og det er noget helt unikt. Der er ikke en bestemt måde, vi skal opleve det på, eller være på. Vi skal bare mærke os selv, og stråle den energi rent igennem. Ja. Med glæde og uskyld. Det er det der lille barn, der leger ude i naturen, der sådan er billedet på det, ikke? Jeg tænker, at jeg kunne godt tænke mig lige sådan at aktivere bordet, og så tager jeg med ind igennem 10-10-portalen. Er det ikke det, vi gør? Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Hvis I sætter jer godt til rette, behagelig stilling, træk vejret, ind gennem næsen og fylder maven. Mærker solerne af jeres fødder rører ved gulvet eller jorden. Hvis du sidder i skrædderstilling, så bare forestil dig, hvordan det føles, når dine fødder går på græsset eller på jorden i sandet. Du lige har at minde om at fornemme dine fodsåler mod jorden. Hvis du ønsker at arbejde dybere med morgenfruen, spirit, energi, medicin, så inviterer jeg dig til nu at forbinde dig med morgenfruens energi, morgenfruens spirit.
bede takten for at være til stede og være forbundet til hver eneste celle i din krop. Hver eneste tanke i dit hoved. Hver eneste følelse i dit hjerte. Hver eneste lille energetiske del af din sjæl. Takten for det, du gerne vil have, den hjælper dig med. Og rense for gamle mønstre, der står i vejen for din sjæl at komme igennem. Takten for at balancere de følelser, som gør, at du ikke er tro mod dig selv. Bed den erstat din kederlighed, din nedtrykthed med glæde, med leg. Når du har forbundet dig fuldstændig med morgenfruen på de planer og aspekter af dig, hvor du kan mærke, at det giver mening, det resonerer i dig. Så mærk i dit hjerte, hvad det er, den her 10-10-portal skal hjælpe dig med. Gør det klart, hvad det er for en healing, intention, du vil have med igennem portalen. At denne portal skal være en fødselskanal for ind i din fremtidige nu. Jo stærkere forståelse du har af hvad det er, du vil arbejde med igennem portalen. Jo tydeligere og stærkere bliver den. Tag dig din tid til at finde frem til essensen af det, der er det vigtige for dig igennem denne portal. Når du er klar til at gå gennem portalen, så påkald den. Bed den åbne sig for dig. Det kan være, at du oplever det som en flammende portal. En cirkel, du skal gå igennem. Et sted ind i dig selv, der åbner sig, så du kan komme i kontakt med det. Det er ligegyldigt, hvordan din portal ser ud. Bare den er der for dig. Din intention i hjertet bevæger du dig nu hen til portalen.
Når du er klar, lad du den omslutte dig i alle retninger. Over dig, under dig, ved siden af dig, foran dig, bag ved dig. Rundt om dig, inde i portalen, danser den gyldne flamme, den violette flamme og den sølvfarvede flamme omkring dig, inde i din portal. Tak flammerne for at rense og hele og genopbygge og støtte dig i netop denne intention i dit hjerte. Kommer ud i dit liv. Flammerne er der for dig. Brug dem til hvad end du kan mærke, de skal gøre i dig. Når du er klar, og du er færdig med dit arbejde med flammerne, så kom tilbage, og du sidder kun omsluttet af din 10-10-portal. Tak den for dens støtte, for dens transformation, for det rum, den skaber, for den energi, der nu bliver født igennem den i dig. Tak morgenfruen for at være med som medicin, healer, som din støtte og din hjælp. Og når du er klar, træd ud af din portal. Eller bed den opløse sig. Så du igen kun er dig. Når du har slukket portalen og energierne, tak din hjælper og alle dem, der har været en del af den rejse, dem der har været med støttet os, hjulpet os fra alle de dimensioner. Der ligger ud over jorden. Alle de jordiske, alle der har været med og arbejdet for det højeste fælles bedste. Tak for jeres service, jeres arbejde. Tak dig selv for det arbejde og healing, du har gjort i dig og dermed i det kollektiv i dag. Og når du er klar, kom lige så langsomt tilbage til din krop.
til nuet. Åbne dine øjne. Begynd at bevæge din krop lige så forsigtigt. Måske kan du allerede nu mærke en forskel fra før. Du satte dig hen og så den her video. Måske kommer det i morgen. Måske har den været der hele dagen. Det er ikke så vigtigt. Men det er sjovt. Det er sjovt. Jeg slutter lige af med at futte lidt kronblade. Det gjorde jeg også undervejs i rejsen, hvis der er nogen, der har opdaget det. Det er kronbladet fra morgenfruen, som lige får lidt ild. For når du sætter ild til, det er ligegyldigt hvad det er, faktisk aktiverer du, eller så kalder du sjælen frem. Så når du brænder morgenfruen af, kommer morgenfruens spirit ud. Ilden er vores sjæl, vores energetiske legeme. Det er derfor, man brænder for eksempel planter af, for at komme i kontakt med deres spirit, med deres medicin. Så det kan du også gøre derhjemme, hvis du lige har lidt morgenfruen. Den er nem at dyrke i hvert fald. Sammen med morgenfruen, der kommer frem her, så trækker vi vores energier tilbage. Du trækker dine hjem til dig, vi trækker vores hjem til os. Og med taknemmelighed for, at du har brugt et øjeblik her i 10-10-portalen sammen med os, så vil vi lade dig gå ud i verden i den her skønne energi. Vi er fra Moderne Urkraft, og vi holder mest til på Sydfyn, men vi kommer altså også til at give de her gaver indimellem ud til dig, der hvor du er. Så tak for, at du var med i dag. Ja, tak. Og vi ses igen en anden gang.